Jeg vil bevise løsningsformlen for andengradsligningen. En andengradsligning er defineret ved ax i anden plus bx plus c lig med 0. Her har vi så den sætning, at for en andengradsligning så gælder det, at når d er under 0, det vil sige, når d er negativ, så er der ikke nogen løsning. Når d er lig med 0, så er der en løsning, nemlig minus b over 2a. Og når d er positiv, så er der to løsninger, nemlig minus b plus minus kvadratroden af d over 2a. Og d, det er jo den her diskriminant, som vi så finder undervejs, som vi så bruger til at finde ud af løsningen. Det vil jeg så bevise nu. Jeg starter med at tage udgangspunkt i andengradsligningen, altså ax i anden plus bx plus c lig med 0. Herefter så får jeg så den gode idé, at jeg gerne vil gange 4a ind på begge led. Så jeg siger 4a gange ax i anden plus bx plus c lig med parentes slut lig med 0 gange 4a. Herefter så ganger jeg så 4a ind i parentesen. Det vil sige, at den hedder 4 a i anden x i anden plus 4a bx plus 4a c lig med 0. Fordi alt hvad man ganger med 0 vil stadig give 0. Så 4a gange 0 giver stadig 0. Herefter så får jeg så den gode idé at plusse b i anden ind på begge sider. Så hedder den 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4a c plus b anden lig med b i anden. Ja. Herefter så trækker jeg så 4ac fra på begge sider. Så hedder den så 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4ac plus b i anden minus 4ac lig med b i anden minus 4ac. Godt. Det er jo langt, så det skal vi have reduceret lige om lidt. Men før jeg gør det, eller som en del af det, så diskriminantformlen er b i anden. Den har vi nu stående heroppe. D lig med b i anden minus 4ac. Så det her noget, det omdøber jeg nu til d. Fordi det har vi jo... Wow, der skulle stå 4ac. Sådan der, fordi at det er jo det samme, så fra nu af hedder det d. Herover der går de her plus 4ac og minus 4ac ud med hinanden. Så nu står der 4a i anden x i anden plus 4a bx plus b i anden lig med b i anden minus 4ac. Godt. Herefter så vælger jeg så at bruge en af vores kvadratsætninger, nemlig første kvadratsætning, hvilket så gør, at der så står 2ax plus b i anden lig med d. Og der er det så, at vi har de her tre forskellige løsninger, alt afhængig af, hvad det er. Hvis det er negativt, så skal udfaldet af det her over blive negativt. Hvilket vil sige, at hvis du har et negativt, altså udfaldet af parentesen bliver positivt, hvis man gør det sådan, så vil noget positivt i en positiv parentes, det giver noget positivt. Altså, så er der ikke nogen løsning der.
og hvis det bliver negativt, så er det i potensen bliver det så positivt. Så derfor vil det med den negative give ingen løsning heroppe. Hvis vi så derimod har det her, at det bliver positivt, så er en løsning. Så kan man sige, så skal udfaldet herover faktisk bare være positivt. Altså, så skal udfaldet herover bare være positivt, fordi at noget positivt i en potens, så dermed vil give noget positivt herover. Så det vil sige, at 2ax plus b lig med d skulle blive positivt. Og det gør vi så meget nemt. Når vi så skal isolere x, så trækker vi det jo ligesom bare over, hvis at det så bliver så til minus b over 2a lige med x. Ja. Hvis vi så derimod har to løsninger, så skal kvadratroden af det her heroppe, det vil sige, at kvadratroden af 2ax plus b skal være det samme som kvadratroden af d, fordi vi ligesom skal have ophævet herovre, ikke? Og man skal jo gøre det samme på begge sider. Så når vi tager kvadratroden på den ene side, skal vi også tage kvadratroden på den anden side. Og derefter gør vi så præcis det samme som før herover med, at vi ligesom isolerer x, og dermed kommer den så til at hedde x lig med minus b plus minus kvadratroden af d over 2a. Og nu har jeg jo præcis det samme stående, både her og her, som jeg har heroppe. Og derfor så er min sætning bevist.